Lad os prøve at se lidt nærmere på den udfordring, jeg har givet jer med den her mystery function. Så det er en funktion, der ikke rigtig fortæller noget om, hvad den gør ud fra navnet. Det er i sig selv en ret dårlig vane at lave funktioner, der ikke fortæller, hvad de gør. Men nu er det stillet sådan en opgave, så det skal vi prøve at have styr på her. Det første, jeg vil gøre, det er at prøve at få styr på, jamen, hvad er det for nogle data, der kommer ind i funktionen, så jeg kan åbne den her mystery function. Og som det allerførste, så vil jeg så prøve at hitte ud af, hvad er det for nogle data, der kommer ind. Nu har jeg lidt en idé om, hvad der sker, fordi jeg ved, der er et datasæt, der skal indlæses, og der er noget med nogle x og nogle y data, så det er sikkert noget, der hører sammen her. Så derfor vil jeg prøve at plotte det som noget af det første. Så vi skriver lige figure 1, og så clear figure, og så kan vi sige plot x, y. Så får vi visualiseret de her input data, så skriver vi title, input data. Og her, der skriver jeg flere ting per linje, for at jeg ikke får en meget lang funktion, der bliver svær at overskue. Og det her, det er også udelukkende for at debugge det. Så lad os prøve at se på, jamen, hvad sker der egentlig, når vi kører den her. Når vi kører funktionen med de her input data, så får vi følgende plot ud. Og det viser en dæmpet svingning. Om det har en konstant periode, kan vi ikke rigtig sige noget om endnu, men der er i hvert fald noget udsving, og det ser ud til at blive mindre og mindre, til sidst er der stort set kun støj tilbage. Så vi har en eller anden idé om, at input data er dæmpet. Dæmpet svingning. Så det er det, vi ved på nuværende tidspunkt. Så kan vi også prøve at se på, hvordan resten af funktionen egentlig er opbygget, og hvad den er, hvilke elementer den er bygget af. Først der har vi en eller anden funktion, der hedder xcore, der tager vores målinger, også amplituden af målingerne, som input, altså vores y-værdier, og beregner et eller andet ud fra det. Og derefter så bruger jeg så findPeaks, på det, der kommer ud fra xcore, altså den her variabel 1. Og så gør vi forskellige ting hernede. Vi bruger så en findPeaks igen. Her er det så på y i sig selv. Og så bagefter slutter vi af med noget fmin-search et par gange. Og så har vi var 12 her, som er det, der bliver returneret. Så lad os prøve at se, om vi kan få sat lidt bedre variable navne på undervejs og finde ud af, hvad sker der de forskellige steder. Til det skal jeg prøve at åbne hjælpen her til xcore med at trykke på F1. Det tager så lige et øjeblik, inden den får hentet det ind. Den kom der. Det tager åbenbart noget tid at hente dokumentationen ind. I hvert fald for at få vist den. Okay. Så xcore, det er noget med noget cross correlation. Og det er ikke noget, I kender til endnu. Men vi kan så gå ned og se her i beskrivelsen og se, jamen, er der noget af det her, der passer med, hvordan vi bruger funktionen. Og her sender vi et enkelt signal ind i den, altså y. Og det må være den case, vi har hernede. Så får vi at den returnerer autokorrelationen, sekvensen af x. Og det kan være, at vi kan bruge det til noget interessant. Ja, der er en frygtelig masse informationer herinde. Det vil vi ikke grave dybere i. Men det betyder også, at der kommer en vektor ud her. Vi kan faktisk lige prøve at sætte et breakpoint ind her, så prøve at bruge funktionen og se, jamen, hvordan opfører det sig. Så nu har vi plottet data, og så kan vi se, jamen, hvad sker der efterfølgende. Så var 1 bliver sat til resultatet derfra, og så skal vi lige... Der, så siger vi bare step. Og var 1, det bliver så en eller anden værdi, der er cirka to gange så langt som den oprindelige inputvektor, der var y, med 1999 værdier, som vi så kører findPeaks på. Og hvad kommer der ud af den? Der var
2 her, som giver os to værdier, 1000 og 877. Det er lige med at hælde ud af, hvad det egentlig betyder, som vi så åbenbart regner videre på. Okay, det må vi prøve at se på. Det kunne også være spændende at se, jamen, hvad betyder den her var 1 egentlig. Så vi laver lige en ny figur. Og så er det ikke x og y, men så er det var 1, der skal gives her. Jeg kører den her linje ved at trykke på F9, så det er lige præcis kun den her linje, der bliver kørt. Så slipper jeg for at starte debuggingen igen af det. Og det jeg kan se her, det er sådan et signal, der kommer ud, som har et tydeligt peak lige omkring 1000. Så lige prøver at zoome ind, så kan det være, at vi kan finde den helt præcis. Det ligner, der er en peak lige præcis ved værdien 1000. Sådan der. Og så er der nogle andre peaks lidt længere væk. Og så spørgsmålet, hvad det egentlig fortæller os. Men det kan være, der er noget interessant i den del. Så har vi find peaks. Hov, der find peaks, den finder nogle maxima, så der er en ved 1000 og en ved 847. Så lad os lige prøve at se, om de værdier egentlig er noget, vi kan genkende her fra plottet. 1000, det var lige omkring punktet her, vi startede. 847, det må være omkring peaket herover. Det passer meget godt. Ja. Så vi har altså fundet nogle toppunkter i den graf herover. Så det er noget, vi måske kan bruge noget til. Lad os se, om vi kan få ændret navnene lidt her på de variable, så vi har noget mere at gøre godt med. Der bruger jeg så Shift-Enter for at få ændret navnet på variablen alle de steder, variablen optræder. Så nu hedder den autocorrelation her. Og var 2, det var så noget med, hvor der lå peaks i den autocorrelation. Så den giver også et sådan bare lidt sigende navn. Det fortæller os i hvert fald mere end var 2 og var 1. Og hvad er det så, vi løber ind i herover? Så begynder jeg at tænke på, jamen, hvad er var 3? Det er noget med forskellen på en af peaksene og det andet peak, der er i den der autocorrelation peak. Så det må være noget med just between peaks. Sådan der. Ja, hvad har vi ellers? Nå. Det gav os i hvert fald lige et skridt videre med det her. Vi prøver at køre funktionen en gang til. Så vi har de her input data, så kunne det være spændende at se, jamen hvad er det? Vi har et toppunkt her med minus 1,27. Et eller andet. Vi har et næste toppunkt. Ja, den hopper lidt rundt. Det næste toppunkt her, det er så ved 0,23. Det vil sige, at vi har en periodetid på, hvad bliver det? 1,44 eller noget af den stil. Okay, lad os lige prøve at steppe igennem det her og se, om der er noget, der kommer ud af det. Autokorrelationsfunktionen stepper igen, finder en dist between peaks på 123, og så laver vi her noget med x-værdierne, der kommer ind, var 4, og den værdi, den har vi set, for det er cirka afstand mellem to toppe i det oprindelige signal. Så autokorrelationsfunktionen fortæller os åbenbart et eller andet om afstand mellem toppe i signalet. Vi kan lige vende tilbage til, hvad den egentlig gør. Og hvad gør man så mere her? Var 5.
Så var 4, det var den der periodetid. Og var 5, det er noget med 2 gange pi delt med periodetiden, så det må være en frekvens. Og hvad sker der mere? Så går vi ned og så leder. For hunden står der autocorrelation piece der. Nå. Det er en værdi, der så bliver overskrevet. Den har egentlig været noget andet før. Det kan være, at jeg skal give det et nyt navn. Men der kan i hvert fald find peaks på selve y-signalet. Så må vi se, jamen, hvad kommer ud af det. Jeg siger lige step her igen. Og hvad ligger der så i var 6? Der ligger der 5 observationer, ser det ud til. Det gør der også her. Autocorrelation peaks. Jeg tror simpelthen, det er en dårlig navngivning herinde. Så det, jeg vil prøve at gøre nu, det er at køre lige den her linje igen. F9, og så vil jeg så prøve at plotte de her peaks. Jeg tror, jeg prøver at gøre det sammen med de oprindelige data. Så hvis jeg lige hold under, så siger vi plot. Og så havde vi var 6 og var 6,1. Det kan vi så prøve at køre. Det synes jeg ser mærkeligt ud. Har jeg byttet om på dem her. Jeg havde forventet noget andet, nemlig. Det synes jeg heller ikke bliver bedre. Eller der er et eller andet, der passer her. Jeg tror lige, jeg skal have det her op i et plot for sig selv. Der er noget med lokaliserede peaks og nu kan jeg i hvert fald se, hvor de er. Så er der også lige sådan en stiplet linje imellem. Og det vil jeg så gerne prøve at sammenligne med de oprindelige data. Så vi har bare lidt med hinanden at gøre. Sådan der. Så den første heroppe, den er omkring 0,9. Det er faktisk også højden på den her over. Så den her op, det er så en højde på omkring 0,48. Ja, det er også sammenligneligt der. Så har vi en her på 0,28. Det passer faktisk også. Så det kunne egentlig godt passe med, at det her det er toppunkter af vores input-data. Men så er der sket et eller andet mærkeligt på x-aksen. Der er noget, der ikke passer. Okay, det kan være, at vi skal bruge x-værdierne for at få det på plads. Så hvis jeg nu skriver x her. Nå nej. Nu skal jeg lige have gjort det her rigtigt. Sådan der. Okay, nu tror jeg, nu passer det også nogenlunde med x-aksen hernede. Lad os lige se, om vi kan koble det sammen på figur 4. Når vi først har plot x, y, derefter hold on, og så plotter vi de her ting, og lad os bare lave det i rød. Se, hvad kommer der ud af det. Der. Yes, det passer lige præcis med det toppunkterne, vi har fundet her. Så kan vi prøve at se, om vi kan navngive det lidt bedre. Så den første, den hedder vi, kalder vi peak heights. Og den næste, det er peak locations. Sådan der. Så nu har vi hævet lidt mere ud, og hvad var det, der stod her? Det var, jeg tror bare, det var period. Og så havde vi så frequency eller frekvensen.
Så det jeg har gjort indtil videre, det er, at jeg har indsat noget plot undervejs for at finde ud af, jamen, hvad sker der. Og så har jeg brugt nogle lidt mere sigende navne på det her, og vi får så lavet en figur hernede, der kan hjælpe os med at se på, jamen, hvad er det faktisk nogle peaks, vi har lokaliseret. Så vi har bestemt en frekvens, vi har bestemt nogle peak locations. Lad os lige prøve at køre den en gang til. Så vi har vores input data. Sådan der, og input data med de her lokaliserede peaks ovenpå. Og hvad sker der derefter? Lad os lige skrive en kommentar om, hvad der egentlig sker. Så jeg har lige sat en overskrift på her, fordi alt det vi har lavet ned til det her punkt, det har været noget med at bestemme frekvensen i input-signalet. Så det næste, der er jo så lokaliseret peaks i input-signalet. Og så er det som om vi opstiller en eller anden form for model her, som har en eller anden konstant først, eller en parameter først, p1, gange med en eksponentiel funktion, der ser ud til at falde. Og så har vi en eller anden konstant, vi ganger på, der bestemmer, hvor hurtigt den falder ud. Så det er en eller anden model. Lad os bare kalde den exponential decay. Og det ændrer lige exp decay. Jeg synes, det andet variablen bliver lige en anelse langt nok. Og p, det er så de parameter, der ryger ind, var 8. Det er et eller andet med en sum, hvor vi har den her model, vi går ind og bruger. Og input til den, det er noget med nogle x-placeringer, og så de her parametre. Og så trækker vi peak heights fra. Det er så y-værdierne. Så det kunne godt være sådan noget mindste kvadraters et eller andet, fordi vi har forskellene i anden, som vi summerer over. Så det er noget med en squared error for vores eksponentielle henfald. Og den glemte jeg lige at få flyttet herned, men det skulle være på plads nu. Og så laver vi en fmin-search, som så der er vores funktion her, og så må det være et start-get. Jeg skal lige stave tingene rigtigt. Så det jeg har lavet nu, det er, at jeg har givet den her stump, eller de her to værdier, 10 og 0,1, et navn med det sådan et startget, som jeg bruger. Og det gør det, det bliver meget let at komme tilbage til koden og så læse de her variable navne, og så hvad de rent faktisk betyder. Var 9, ja, den brugte efterfølgende, den blev brugt dernede, okay. Men det vi så får ud, når vi laver og minimerer det her, det er, at vi finder ud af de parametre, der skal til at beskrive den her eksponentielle henfald. Hvordan de passer med vores data, så det må være exp. Så har vi simpelthen navngivet det, at det er exponential decay parameters, der ligger her, og de bliver så også brugt hernede. Okay. Men det betyder også, at vi faktisk har mulighed for at plotte vores data med den model, vi får fittet til. Og det er så noget med at sige model. Og det er vores x-værdier, vi skal have her, og så skal vi beregne vores y-værdier. Der er så vores model. Exponential decay her, hvor vi havde vores x-værdier, og så vores
parameter. Tegner vi bare med en rød linje. Sådan der. Så lad os prøve at se, hvad det her egentlig giver os. Nu har jeg fået den navngivet, det er meget anderledes, så lad os lige prøve at køre helt forfra igen. Vi stepper egentlig bare igennem. Og det er ned til den her plot hernede, som jeg er interesseret i. Ej, det passer fint. Det vi har fat i nu, det er altså, at vi har lige fittet en eksponentiel model til at beskrive, hvordan udsvingets størrelse ændres over tid, og den ser ud til at følge i hvert fald de første toppe meget pænt, og faktisk også de sidste. Så det er blevet passet ret fint ind. Så det sidste hernede, hvad vi har fat i der, der er det også sådan en eller anden model ting. Vi har noget med en amplitude, vi har et eksponentielt henfald, så har vi noget sinus med en frekvens må det være, og så et eller andet faseforskydning. Så det må så være en model, vi har her. Model. Der er oscillation. Lad os bare kalde den det. Fordi det er en dæmpet svingning, vi har fat i. Der er den sgu ned, og så tilsvarende, vi havde den her kvadrerede fejl fra det eksponentielle henfald, så har vi også det for den her kvadrerede fejl for den dæmpede svingning. Så nu har jeg bare givet det et passende navn. Desværre bliver linjerne lidt lange, når jeg bruger så sine variabelnavn, men jeg tænker stadigvæk, det bliver lettere at få på plads. Så her efter den sidste, så lad os se, om vi kan plotte den model, vi har fået ud. Det må jo også være her, vi har. Godt, og det er så det, der bliver returneret. Yes. Så lad os se, om vi kan få tilpasset det her. Så nu tager vi modellen for den dæmpede svingning. Og så skal vi selvfølgelig have de rigtige parametre. Men inden det havde vi der. Sådan der, så lad os prøve at køre funktionen igen. Og vi fjerner lige det der breakpoint. Så kan vi køre. Og så det vi kommer ud her. Der den havde godt nok noget forkert her med exponential decay. Men nu har vi fittet en model til den her dæmpede svingning. Og fittet ser ganske pænt ud. Og hvad er mere interessant, vi har faktisk ikke indført nogen som helst startget. Den er ikke, det at sætte op er ikke følsom over for de startget, vi giver den for at få fitter til at lave. Fordi de ting, den her fmin-search kører på, det er de her henfaldsparameter, altså hvor hurtigt den eksponentielle dæmpning virker. Det havde vi fittet tidligere på en ret robust måde. Så er der frekvensen, vi også havde bestemt tidligere. Og så er der en fasevinkel her til sidst, som jeg så bare har valgt. Vi starter med en værdi på 0. Yes. Jeg tror lige, jeg får den her ned på næste linje. Det er ikke helt så langt, de der linjer. Godt. Så nu har vi den her fmin-search, der bliver startet på noget, der har det rigtige eksponentielle henfald, der har den rigtige frekvens, så det egentlig bare er den her fasevinkel, der skal bestemmes, og måske kan den også finde lidt bedre værdier af det eksponentielle henfald og frekvens, men det er en rigtig god startget, den bliver givet. Sådan der, så ændrede jeg lige titlen på det sidste plot her. Og det er så også parametrene for den dæmpede svingning funktionen returnerer. Hvad har vi mere? Jo. Jeg havde lovet lige at forklare, hvordan den her xcore funktion egentlig
fungerer, eller hvad den giver af data. Og vi prøver lige at køre nogle data igennem igen, og så kan vi se, jamen, hvad er det, der kommer ud af det. Det var ikke den. Det var en masse af de her grafer, der var lavet fra tidligere. Men det, vi har fat i her, det er vores input data, og ud fra dem, der bestemmer vi den her autokorrelation. Autokorrelationen, det er det er noget, man kan bestemme ud fra et 1D-signal, som vi har her, altså hvor vi kun ser på højden af målingen, altså y-værdierne. Og det, man så gør, det er, at man egentlig tager dataene, og så ser man, hvor godt passer funktionen med sig selv. Og det kan være, at I skal se, om man kan plotte det i et andet vindue, hvis man kan sige det sådan. Så vi tager lige figure 10. Og så vil vi først plotte vores oprindelige data. Vi nøjes bare med lige at tage y her. Nej, vent lidt. Lad os bare gøre det med både x og y. Så siger vi hold on. Så siger vi x plus 0,1 kommer y, fordi så tager vi lige alle x-værdierne, og så skubber vi en smule, og så får vi plottet funktionen igen. Hvis vi gør det her, så kan vi se, jamen, hvor godt passer de her to funktioner med hinanden. Og de passer ikke lige så godt, som de gjorde til at starte med, men det er heller ikke helt skidt. Og så kan vi så prøve at begynde at ændre den her værdi. Når jeg så øger den her værdi, eller det her shift, jeg lægger til x, jamen så bliver afvielsen mellem de to kurver større og større. Og nu er vi omkring 0,6 henne, så når vi har en top i den ene svingning, eller det oprindelige signal, det blå her, så er faktisk en bund i det skiftede, eller shiftede signal, det røde. Og sådan kan man køre videre. Så 1,2. Så begynder vi faktisk at have lige præcis en faseforskydning. Det er ikke helt det, vi har, men det er tæt på. Jeg tror lige, jeg skal 1,3, 1,4. Okay, nu er vi i hvert fald ved at være tæt på. Så det er her, de to passer bedst sammen, hvis de skal være forskudt i forhold til hinanden. Og der har vi flyttet dem 1,5 enhed på x-aksen. Men hvis vi ikke havde taget, hvis vi havde noget andet til at lægge her i x, for eksempel værdien 1 til 1000, fordi vi har 1000 datapunkter, kalder den lige x2 for at undgå at overskrive noget, så ser det stadigvæk ud til at ligge lige oven i hinanden. Kan man se, der er et shift. Det var for meget. Faktisk vil jeg være meget passende. Nu kan jeg ikke se, om det passer bedre eller værre end før, men det er i hvert fald tæt på den rigtige værdi. Men det vi så får at vide her, det er, at hvis vi tager vores oprindelige signal, så flytter det 124 pladser til den ene side, så passer vores signaler faktisk med hinanden igen. Den her værdi 124 skal vi lige se, om vi kan finde over i autokorrelationsfunktionen her. Lad os se, om vi kan lokalisere den. Vi har til dels en top heroppe ved 1000. Jeg ramte ikke præcis toppen, så der står den ved 1000. Vi har en anden top herovre ved 1023. Og det var en værdi, der minder uhyggeligt meget om det, jeg havde fat i her. Ja. Og så havde vi også en top her i den anden retning på 877. Og hvis I lægger mærke til afstanden mellem den her top og toppen her, altså fra 1000 til 1123, det er faktisk lige præcis den forskel, der står her. Så det er den måde, jeg bestemmer frekvensen af signalet ved simpelthen at skubbe det sideværts og finde ud af, jamen, hvornår passer det bedst med sig selv. Og det er det, autokorrelationsfunktionen beregner. Det er, hvor meget skal jeg skubbe en funktion, for den kommer til at minde om sig selv igen. Og hvis der er periodiske svingninger i signalet, så vil autokorrelationen slå ud med nogle meget tydelige mønstre, som man ser her.
Og det kan vi så bruge til at finde ud af, hvad er frekvensen på det, fordi jeg beder. Lad os lige prøve at se på den her nede. Jeg beder find peaks om at sortere peaksene efter størrelse, og så bare returnere de to største peaks, eller de to højeste peaks, den har fundet. Altså, det vil være den her over, og så enten den til den ene side, eller den til den anden side. Hvad for en det er, det gør ikke så meget, fordi jeg trækker deres to placeringer fra hinanden. Så den anden placering fra den første placering, så tager jeg absolut værdi. Så om den var gået til højre eller gået til venstre, det vil betyde et fortegn i det, jeg har trukket dem fra hinanden her, som vi så slipper af med, når vi tager absolut værdi. Men så bagefter, så for at bestemme perioden af svingningen, så slår jeg op i x-værdierne og ser, hvor meget, når x-værdien er skiftet fra den første x-værdi, vi ser på, og så hvis vi går den her afstand mellem peaks frem, så kan jeg bestemme perioden, og når vi har perioden, kan jeg bestemme frekvensen. Så nu tror jeg efterhånden, vi har forklaret, hvordan den her mystery function virker. Og nu skal jeg lige have skrevet nogle få kommentarer ind, og så bliver det det, vi når her for videoen af andet. Og jeg skal lige slutte af med at sige, at jeg har ingen som helst forventning om, at I selv kan skrive en funktion som det her. Men det er godt at kende til den her teknik med stille og roligt undersøge en funktion, hvordan opfører den. Så jeg så finder ud af, okay, den gør cirka det der, den gør cirka det der. Og så kan jeg prøve at se nu. Prøv at lægge mærke til, at funktionen er blevet lettere at læse, efter vi har brugt bare lidt sine variabelnavne undervejs, eller kan I sagtens læse noget, der bare hedder var 1, var 2 og var 3. For mig betyder det utrolig meget, at man bruger nogle passende variabelnavne. Det håber jeg også, det er ret tydeligt for jer her. Godt. Det var det, jeg gerne ville vise med videoen her. Håber, I fik lidt ud af det.